Jeg hedder Linnea. Jeg vil godt lave en video om en rundbold, der hedder Lego, som kan styres ved hjælp af en iPad med Bluetooth. Det her er altså en Svero. Så det jeg gør nu er, at jeg ved hjælp af iPad'en her, kan styre den frem ved at trække den her frem. Og jeg kan styre Sveroen tilbage ved at trække den her tilbage. Hvis man trykker her og holder den inde, så kan I se, så bevæger der sig en lille blå prik rundt på Sveroen. Hvis Sveroens prik sidder her, så betyder det, at jeg kan køre lige frem, når jeg gør den. Men så hvis jeg stiller Sveroens prik, f.eks. bagpå her, så betyder det, at Sveroen kører ind den helt modsatte retning. Så er der sådan et her farvesystem, hvor at hvis jeg trykker på paletten her, så kommer man ind på en masse forskellige farver, man kan vælge. For eksempel, hvis jeg nu går over i rød, så kan I se, nu gik jeg lidt over i lyserød. Der blev den lyserød. Blå. Og så er der en sidste ting med en Svero, og det er det her faktisk en Svero med et form for cover, beskyttelsesting på. Det er, at hvis man giver den det her cover, så kan den køre i vand. Der findes også andre apps, for eksempel den her. Det er sådan nogle lidt andre ting, man kan med den. Den anden var bare en helt normal en. Den kan skifte farve meget nemmere. Hvis jeg begynder at tegne noget, måske et hjerte, så hvis jeg trykker play, så vil den forme hjertet. Så vil den køre rundt som en streg efter hjertet. Det var det for i dag, men der findes også andre apps. Vi ses igen næste gang.